Nu synes jeg, at vi skal have flere op på scenen. Og det er nogle repræsentanter for den anden side, kan man sige. Dem, som har prøvet at stå over for løverne i hulen og blive bedømt på deres pitch. Og det er to produkter og tre mennesker. Det ene produkt hedder Washer, og det er Karim og Jannik, som står bag det. Og er de i nærheden? Det er de. Og det andet produkt, det hedder Charlies Safety Halter. Og det er Charlotte Hartvig, der står for det. Velkommen op på scenen. Skal vi ikke give dem en hånd? Værsgo. Altså, I er jo modige, det ved vi, for I er stillet op i Løvens Hule. Så derfor er det jo piece of cake for jer at komme herop på scenen. Bortset fra, at bordene vælter, hvis du læner dig for meget op af det. Hvordan bare som indgangsbønd var jeres oplevelse i Løvens Hule? Vi var rimelig nervøse. Det var sådan lidt, hvad det, man vidste, man stod foran en masse store iværksættere, som har genereret rigtig, rigtig meget. Så det var sådan lidt i et eller andet omfang intimiderende på en eller anden måde, fordi man vil virkelig gerne præstere sit bedste. Det var sådan, vi havde det. Mm. Ja, det var vi heldige. Ja. Hvad med dig, Charlotte? Havde du det også sådan? Nej. Overhovedet ikke? Du er bare cool. Jeg synes, det var skønt. Ja. Jeg synes virkelig, det var festligt. Det er en dejlig dag. Ja. Der kommer et par klip nu, fordi vi skal se, hvordan det så er gået med de her to. Måske har I set det, men hvis I har glemt det, så kommer der et par klip, og det er måske ikke så politisk korrekt. Vi starter med drengene, så her kommer et klip med Watcher. I får 500.000 for os hver. Nu er vi får 30% af forretningen. I har sådan en mulighed. 10% tilbage, så frem I når jeres mål på 50 millioner i omsætning om 3 år. Det er dine. Men I har selv sagt, at I laver 50 millioner i omsætning om 3 år. Korrekt. Forstår I, hvad det er, vi... Ja, vi forstår, hvad det er. Godt. Vi forstår, hvad det er. Ja. Jesper, Tommy og Christian tilbyder hver især 500.000 kroner for samlet set 30% af virksomheden. Dermed forlanger de tre løver 3 gange så stor en ejerandel af virksomheden, som den Karim og Jannik havde lagt ud med. Vi gør det. Vi siger ja tak til det. Tryk med det. Yes. Perfekt. Den deal lavet. Der var kemi i orden der. Hvordan havde I to det lige der, da I skulle stå og ligesom beslutte jeres fremtid? Følte os presset alligevel. For det er alligevel en ret stor beslutning, fordi vi ser jo som Washer, som er vores baby. Vi har jo været i gang i længere tid og har gjort rigtig meget bare for at nå hertil. Følte også, at vi har gjort mange af de rigtige ting i det, vi samarbejder med. Et rigtig, rigtig godt vaskeri. Så på den måde, så var man jo presset. Men vi følte, at det var den rigtige beslutning at tage. Helt sikkert. Nu fik I så 3 store kapaciteter med og en masse penge. Ja. Og så skulle I selvfølgelig afgive en del. Yes. 30% af jeres virksomhed, ikke? I kan så få dem tilbage igen, hvis I når en omsætning på 50 millioner ja. Inden for 3 år. Hvordan går det med det? Det går fint faktisk. Vi vækster rigtig, rigtig meget, og vi tror på, at med den viden og erfaring og det netværk, som løverne kommer med, så kan vi faktisk godt nå dertil. Så det skulle vi meget gerne gøre. Det er der i hvert fald blevet budgetteret med. Så rent konkret, så har I fået endnu mere at gå på mod af at få den der indsprøjtning? Helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Hvorfor valgte I at gå med de her drenge? Altså tandbørstetesten, som jeg nævnte før, passer jo perfekt. Altså, kunne man se sig selv eller nogen, man kender, bruge en ordning, hvor man kan få leveret sit vasketøj vasket og rensetøj renset på sin hjemmeadresse? Jeg kan også se mig selv bruge det. Jeg kender også mange, der gerne vil bruge det. Altså, det er et eksempel, ikke? At gøre det livet eller verden bedre, måske ikke. Gør den tingene nemmere, helt sikkert, ikke? Så tandbørstetesten lever Washer jo fuldt ud op til, eksempelvis. Tommy bruger det. Tommy bruger det, ja. Tommy bruger det, ja. Han er en af de faste kunder. Ja. Og Jesper, har du været ude at feste med dem, eller hvad? Ja, ja. Nej, ja. De har været nede ved mig et par gange, tror jeg faktisk, tidligere. Så de har været nede i min residens. Men hvad er det sådan mere, hvis nu salen skal kunne bruge det sådan, hvad er det mere konkret, de der gutter kan? Spørg mig? Ja. Hvorfor jamen, ikke? Jamen, de har jo gjort det umuligt. Altså to eller tre gutter, som jo stod med ingenting, har været i stand til at gå ind og blive blåstemplet og lave en stor strategisk aftale med Berntsen. Altså for mig er det rigtig vigtigt.
Det giver ligesom starten, ikke? Og så ser jeg det faktisk som en short term. For mig, sådan rent strategisk, er det... Jeg tror, jeg er ude i løbet af 2-3 år. Altså, jeg tror, BN skal gå ind og napper den. Så for mig er det en short term, ikke long term. Så det vil egentlig passe dig udmærket, hvis der sker det, at de når de 50 millioner? Ja, ja, ja. Absolut. Absolut. Hvad med dig, Christian? Hvorfor? Jeg har nævnt noget af det, og så som du også siger, Jesper, altså team er rigtig meget, altså jeg tror, at nogen siger, team is everything. Det er måske ikke helt enig, men teamet er ekstremt vigtigt, og specielt når det drejer sig om en platform som jeres, og i et marked, hvor der også er andre i det her space her, der skal man rykke rigtig hurtigt, og det kan være, at man skal være forandringsparat i forhold til måske at ændre lidt på sin grundforretningsmodel. Og for at evne at ændre på sin grundforretningsmodel, for at evne at bygge vingerne, mens man flyver, jamen så kræver det rigtige team. Og det har vi her. Så det er et godt eksempel på, at hvor stor rolle teamet også spillede. Og så fordi man havde proven record, man havde kunder i butikken. Altså der var også mange, der har præsenteret for os, som havde en forretningsplan på et stykke papir, og måske et eller andet, der var klippet op på et eller andet, en planche, måske endda uden logo, var vi uden for os. Ikke? Men altså, I havde allerede kunder i butikken. Altså, I driftede. I havde positiv momentum, ikke? Og det har også virkelig meget at sige. Ikke? Men hvis vi nu siger, at det her det er bag kulisserne på Løvens Hule, så skal vi jo også vide, hvordan kommer man så videre? Altså, I kommer ud af døren, I kommer ned til mig, og vi klapper i hænderne. Og hvad er der så sket siden? Ja, der er sket meget, der er løbet meget vand under. Men jeg tænker også i forhold til at få løverne med ombord. Nå, jamen det der sker, det er, at man selvfølgelig går i gang med typisk det her med at lave det her due diligence, hvor man selvfølgelig bliver enige om, hvad det er, vi skal hen, hvilken vej vi skal gå. Løverne kommer ud og ser vores produktion, for det var vi jo også meget fascineret at skulle vise. Altså, det er jo lige så stort som IKEA, kan man sige. Så, der fik vi snakket omkring, hvad det egentlig er, vi skal gøre nu. Allerede er blevet rettet over mod nogle, og allerede gør brug af deres netværk, og så lavede man simpelthen aftalen, smed en underskrift på, og så var det faktisk bare i gang med en masse sparring. Så I er, altså man går faktisk i gang, mere eller mindre, med det samme, man. Når man får løverne ombord. Det gør man sgu. Det er ikke bare tv der, det er jo rigtig forandret. Det er bare for os at give en lille idé om det, ikke? Helt sikkert. Charlotte, nu er det din tur. Okay. Du kom jo med dit produkt, en silikone hestegrime. Ja. Og du skal lige forklare, hvorfor den er vigtig. Den er vigtig, fordi den knækker der, hvor hesten sidder fast, hvis den sidder fast. Så den bliver ikke, får ikke revet mulen op? Nej. Du kom så og bad om 500.000. Ja. Lad os lige se, hvordan forhandlingerne gik. Med 4 løver ude ser det svært ud for Charlotte. Christian Stadil er hendes sidste chance for at få en investering. Altså, jeg er rigtig meget i tvivl. Lige nu sidder jeg med et produkt her af silikone, som er rigtig fint. Jeg ved bare ikke, om det er et produkt, som kan kopieres i morgen, som allerede findes på markedet, måske i en lidt anden form. Og det er det mit store problem. Lad os sige, at vi investerer i dit produkt og i din idé. Hvem skal så i morgen ud og sælge produktet? Altså, der er så mange hestefolk, jeg er sikker på, der gerne i starten ikke skal tjene penge, men vil gå ud, og jeg får heller ikke løn i det her. I må også kende nogle gode sælgere, ikke? Jeg kender min svigermor, som er en fantastisk sælger inden for din branche, og kender alle forhandlerne i Danmark. Men jeg kender hende. Okay. Du kender hende? Ja. Og hyggeligt, hun sidder, ikke? Jo. Ja. Hun er rigtig sød. Så du har allerede vist produkter til min svigermor? Jeg tror faktisk, I har en grime eller to hjemme. Nu ved jeg godt, det er svigermor. Så det, jeg egentlig havde tænkt mig at sige, det var, at jeg vil godt investere et eller andet, for jeg synes, der er det der rundt om dig, der er interessant, og jeg tror også, jeg kunne gøre en forskel grundet de kompetencer, som vi trods alt har, og den erfaring, vi har. Men beløbet er for højt. Så det, jeg egentlig ville have sagt med nu alle ude, det var, at man kunne lave måske en delinvestering, altså mellem mig selv og andre her i panelet. Ja, beløbet var for højt, og de andre løver var ude, så du fik ikke nogen penge med, Charlotte. Men alligevel så synes du, det var en succes? Altså for det første er en sikkerhedsgrime en niche-ting. Og der er 185 heste i Danmark, og der findes mange flere mennesker, ikke? Så det er jo selvfølgelig en niche at skulle gå ind i. Men jeg må da sige, at hvis jeg har været med, så har der i dag, jeg tjekkede det, inden jeg kørte, været 85.000 mennesker inde, faktisk 85.311 mennesker har været inde og se det lille klip. Og det har jo altså også gjort, at der har været ret mange mennesker, der har... Det er inde på din hjemmeside, eller hvordan? Nej, det er DR's hjemmeside. Så det klip, som vi lagde ud på DR... Ja, og på min Facebook-side. Og der har været delt så mange gange, og der har været så mange klip. Og til mit store begejstring, så skulle jeg ikke af med noget af mit firma, men jeg har solgt en masse grimer.
Så jeg siger bare tak. Så du føler, du fik en kæmpe eksponering? Ja. Det kan ikke være meget bedre reklame. Nej. Men Charlotte faldt jo lidt på det der med, at det var et højt beløb, hun kom med. Hvis man nu sidder der og tænker, hvordan skal jeg, hvis jeg nu gerne vil være med og sådan noget, værdisætningen er I efter meget tit i programmet. Og det vil I gerne lige sige noget om. Ja, Birgit, du starter. Det er faktisk meget generelt, hvis I ser i hele udsendelsen, det er, jeg var faktisk ret chokeret over den værdisætning, at der kommer folk ind og mener, at deres virksomhed er en 10, 12, 14, 15 millioner værd, uden at have en virksomhed. Og der tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at hvis I sidder og har lyst til at komme ind, så få sat en ordentlig værdi. Der er mange, faktisk, som kunne have været rigtig gode, og som vi også ville have investeret i, hvis de havde bare sat deres værdisætning ind. Jeg forstår ikke mange af de, altså jeg vil sige 50% af dem, der ikke fik, det var simpelthen rigtig dårlig værdisætning. Og det er super, super vigtigt, når I kommer ind og sidder for, at de kan bestille. Det er jo penge i sig selv. Så sæt nu en værdisætning, der passer til det, I har, og så langt I er nået. Ligesom jeg ved ikke, hvor... nu har vi snakket om, altså om det er en eller anden julemand, der kommer og siger, at vi havde en, der havde en værdisætning på 30 millioner, og har slet ikke gået i gang endnu, og bare tænker, hvor kommer det fra? Og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. At skal I, er det noget, I vil, så sæt jeres værdisætning, så den passer til det, I har, og så langt I er nået i virksomheden, og så se på den kapacitet med de mennesker, der sidder, som kan give jer noget med det netværk, de har. Er der nogen af jer, I sidder alle sammen og nikker og siger det med værdisætning, men I er fuldstændig enige? Fuldstændig. Ja. Fordi det, man kan sige, det er jo også, at man kommer jo også for at få en af jer med ombord. Og det gør man jo uanset, om man får 100.000 med sig hjem eller 500.000 med hjem. Betyder det noget for jer, om man har ambitioner på beløbet? Altså, at man ikke kommer og beder om 10.000 bare for... Jeg tror, dem, der kommer med færre eller beder om et mindre beløb, de har jo luret, at det måske gør, at man bliver udvandet mindre, men når vi så har en kapacitet som os inde med vores netværk, så skal rejse en bridge funding eller en SA funding, jamen så får man meget højere beløb til en meget højere valuation på grund af os, og bliver dermed dilutet mindre, ikke, eller udvandet mindre. Der. Så man skal lige være lidt strategisk der. Altså, om det er, og der er selvfølgelig også nogen, der kommer og skal bruge 1,5 millioner kroner, og det er fint, hvis bare værdisætningen er til det. Men hvorfor tror I, der er så mange, der har været urealistiske, i hvert fald i første runde her? Jeg tror ikke, de har forstået. Jeg tror simpelthen ikke, de har forstået, hvad værdiansættelse er af firmaet. Jeg tror, det er der, den knækker lidt. Det er også svært. Altså. Det er også sket en generel, proportionsforvrængning, der drejer sig om værdiansættelser. Det med at analysere sig for det her. Prøv at læse den artikel, der er i denne måneds Vanity Fair omkring tech-branchen, hvorvidt vi er midt i en boble nummer to, som jeg har sendt til nogle af jer her. En helt fantastisk artikel. Der er lidt en tendens til, at der nu er for langt mellem reel værdi og så perceived value, altså den opfattede værdi fra iværksætterens side. Fordi vi skal jo ikke mange år tilbage, hvor man altså målte værdi på nogle helt andre, ud fra nogle andre parametre. Det var sådan noget med, hvad omsætter du for? Men så er virksomheden måske nogenlunde samme værd som din omsætning, eller hvad laver du i overskud? Sådan et begreb som overskud, altså det er klart, nu er det lidt noget andet, når man lige startede virksomheden op og så videre, men i gamle dage, du ved, altså hvad er dit EBT-resultat? Altså kigger man på en multiple, som typisk ligger mellem 5 og 10, ikke, og så videre, hvor man ganger op på EBITDA, eller hvad det nu er. Altså de der traditionelle måder at værdiansætte en virksomhed på, de er gået lidt af fløjten, og det kan man også godt mærke lidt i udsendelsesrækken her. Selvfølgelig er det anderledes, når man drejer sig om en virksomhed, som er en iværksættervirksomhed, hvor man starter fra bunden, end hvis det er mere mod en virksomhed. Men alligevel, der skal være en vis sammenhængskraft altså, mellem de to af de mere traditionelle måleenheder, og så kan man sige værdiansættelsen. Jeg synes altså, at Christian bruger nogle lidt svære begreber. Jeg håber, at I i salen er med på, hvad det er for nogle begreber, jeg vil sige, du kom faktisk med rigtig. Ellers så må I spørge. Godt eksempel, da vi sidder derinde, hvor vi siger, hvis I der sender der 4 til 40 millioner, så siger man, okay, hvis jeg har 40 millioner, kan jeg så komme lige så langt, som I er nu? Jeg er ikke blevet sendt endnu. Jeg siger ikke, hvem det er. Jeg siger bare, okay. Der kommer nogen ind og siger, de værdisætter deres firma til 40 millioner. For eksempel. Og så siger Jesper, eller så siger Christian, hvis jeg har 40 millioner, kan jeg så komme lige så langt, som I er nu? Ja, det kunne jeg nok godt. Jeg kunne nok også godt komme lidt længere. Så er der noget galt. Og det er sådan en meget sjov målestok i, at når man skal værdiansætte, hvor er vi så henne, og hvordan værdiansætter man firma? Den er faktisk ret god. Jeg ved godt, det bliver sendt snart.